Hey, I've been wondering. Come on, man. Så er det... Ja. Ja, så er det Har ikke det... juleaften Ja. alligevel. Men Vi skulle lige hurtigt filme, vi var i gang med mine og sådan noget sted, nemlig. Men lige pludselig kom der bare sådan noget. Ja, yeah, Pirates approaching from the east. Så so fuck you from the east, altså. Så nu skal vi lige se. Jeg skal totalt bruge den der nye magi, altså. Nå ja, jeg skal sgu da... Hey, din imp for fanden. Hej igen. Nå, jeg er død jo. Jeg fandt ud af, at man kan godt spawn den der Wall of Flesh. Men det skal bare være med, du ved, Wall of Door. Okay, der kommer to nu. What? Okay, ja, det står lige igen. Jeg tror, vi skal gå væk derfra. Nu kommer de, nu kommer de. De kommer her. Ja. Åh, de har meget liv, man. Fuck, der går mange, altså. Altså, plejer Øst ikke at være til højre? Holy shit, mand, han har sgu da totalt sådan en extreme gun, ham der, altså. Døj, mand. Åh, ham der, det er sgu da totalt deres boss, altså. Har du fuldstændig skal ikke være så tæt på huset, mand, det er totalt dumt. Lad os gå over til den anden der, den anden side, hvor der er masser af rum, I kan løbe på og sådan noget. Okay? Jamen, you go, girl, altså. Er du med, eller hvad? Ja, jeg er med nu. Wow. Åh, oh, no. Okay. Wow, den skød var muligt, altså. Wow. Ja, der er nogle af dem, de er fuldstændig gravet, altså. Okay, jeg skal lige have mit svær frem her, kan jeg se. Hvad fanden er det? En fucking bilde. Okay, jeg ser nu. Jeg dør. Ja. Shit, man. Dø! Fuck! Det er bare, approaching from the east, og så er det bare sådan, du ved, så kommer de fra vest. Ja, det er bare godt, du. Sense, yes. Men hvor får vi meget guld i det her, eller? Det er jo pirater, der regner med, altså. Kommer også papegøje efter os, eller hvad? Ja, yeah, whatever, man. Fuck, altså. Who gives a shit, man? Nå, jeg har forresten fået sådan en kappe, der gør, at der falder stjerner. Er der nogen, der falder stjerner, når CB tager skade? Gluk. Gluk. Hey, det er... Oh, fuck, det er sgu da en papegøje, den der, man. Jeg siger, man, den fucking papegøje, altså. Hvor fanden er de alle sammen henne? Ja, til den anden side. Til den anden side. Ja, du kan ikke finde ud af højre og venstre, så det nytter jo ikke noget, når jeg siger jeg skulle godt, mand. Se, nu døde jeg ikke, fordi du gav mig venstre. Åh, mand. Nej, hvad laver du, altså? Du vil nok en fucking papegøje, altså. Hvad sker der for det? Altså, der var mere end en papegøje, ikke? Ja. Fuck, hvor der mange, altså. Hvad sker der for det? Ja. Og så bliver du så ked af det, når det er papegøjen, der nakker mig. Pirate banner, ja. Jeg har set banner og alt muligt, ja. Du skal lukke døren for helvede. Åh oh, ja, det vidste jeg ikke. Hvor fanden dukker du ikke det? Dør du også allerede? Hvad sker der for det? Dør du også for alt muligt? Tager du overhovedet liv, eller hvad? Altså? Men tager liv? Ja, potions og sådan noget? Ja, det var det første, jeg gjorde, da jeg livet op. Og nu kæft, det er crazy, det der, altså. Okay. Så jeg skulle også bare potions som det første, altså. Og så dør du bare. What, man? Åh, oh, lige plækken. Fuck, der venter bare rundt med pilen, har, altså. Hvad hedder det? Når vi har klaret den her, så er der en NPC, der unlocker. Nå, nice. Ej, kan du godt lige bøsse af med dig, man? Jeg skal have en gun, altså. Jeg har ikke nok mana altså, til det. Hvad er det, der... Hvorfor får jeg så meget skade? Det er helt sindssygt, altså. Nu kommer de ind! I know, bare skyd dem helt sindssygt, altså. Jeg har ikke... fuck sake, jeg har ikke... Altså. Du skal lukke den dør, altså. Jamen, jeg har lukket den. Det er dig, der bliver ved med at lukke den, altså. Hvad? Jamen, altså, jeg skal jo ligesom også ud af døren for ligesom at komme hen til de andre idioter, det er, ikke? Og så går man... Det er lige meget. Sådan der, ikke? Hvad gør vi så? Okay, jeg har fået alt muligt lort på mig. What the fuck, jeg har fået alt muligt golden shit, altså. Hvad er det for noget lort, du har sat der, altså?
Det er fordi, at så kommer de ikke ind der. Nå, okay, så kommer de ikke ind der, okay. Det var så dengang, der var blot muligt. Slap nu af, altså, slap nu af. Du er bare sådan kæmpe. Hvorfor du har allerede dø igen, altså? Hvad sker der? Se nu der, nu prøver de bare at komme ind der, altså. Du kan sgu da bare, altså, lade være. Med hvad? Se nu, en papegøje ja. Derinde jo, ikke? Nu er du åbnet op for papegøjen. Ej, nu er det papegøjer, mand. Fuck, mand, du var så, du var helt væk, altså. Døj! Extreme bøs, altså. Blæk den, mand. Blæk. Hvad fuck er det for noob mode, du laver der, altså? Det er sgu da lige meget, det virker, altså. Nej, det virker ikke en skid, altså. Se, nu kommer de indenfor! Se, nu der, nu kommer de fucking indenfor, altså. What the fuck er det? Hvor kom? Fuck, det er jo papegøjen, altså. Jeg bruger den igen med i det der. Ja, ja. Det er fordi, jeg er mere liv end dig. Det er kun derfor, du dør, altså. Kun derfor. Fuck, der er bare mange, altså. Fucker. Okay, så putter jeg sgu da også bare sådan nogle bomber der, altså. Bomber? Snakker du om? Ja, whatever, man. I don't care. Sådan der. Hvad var det for noget noob noget, der slet ikke virkede, hva? Alt. Altså, alt du gør, altså. Hvad fanden en pirat? En fucking, Captain Klo der, man. Kom, Captain Klo. Ham der, han giver æder. Det skulle sgu da piratkongen der, man. Han hedder kaptajn, så det skulle da derfor, Pirate han nakker Captain, os man. Vildt, altså. Hvorfor gør du også noget, altså? Jeg forstår det ikke. Altså, det er ham, vi skal nakke. Det vil godt se. Jeg skal have så have et eller andet, Fuck! Har du taget min gun eller et eller andet? Så skal jeg den der clockwork bøs der. Nej. Fuck, jeg synes det er real lige nu. Ja, jeg går altså ned og åbner den der dør der. Fuck that shit, altså. I don't give a fuck, altså. Og så spørger du af, det er off-guard sådan noget, altså. Bare åbne det shit. Åbn. Extreme. Hvor var han piratkongen ude, ikke? Kaptajnen, han var et eller andet. Han er dernede i hullet der. Du er smadret him. Der. I see him. Fuck, altså. Hvis du lige tager alle dem, der kommer derovre på venstre deling. Ja, eller gør sådan der. Det er også, Same. Ja. Åh, dø. Nej, jeg skal ikke dø. Nej. Fuck, men det var hardcore det her, altså. Nej. Nej. Hvor satan, de snakker. Fuck, man, det gør bare næst, altså. Det gør fucker næst, altså. Ej, nu skal den dør altså lukkes, der. Ej, hvor er det galt, altså. Har kaptajnen død nu, eller hvad? Fuck, altså. Har du nakket kaptajnen, eller hvad? Nej, jeg spørger, om han er død endnu. Ja, jeg kan ikke lige se om nede i det der hul der mere, synes jeg. Fuck! Det er crazy, det der, altså. Ej, fuck, man. Det er bare motherfucking hardcore, altså. Ja, det er rimelig derude af, altså. Skal du fucking hardcore, man? Ikke rigtig. Jo, han er stadig. Han er ikke til en skid damage, altså. Ja. Nå, vi skal faktisk til stop her. Vi må bare fortsætte næste episode. Jeg er Benny One. Vi ses næste episode. Hej.